Hej alle sammen. Jeg har en kære ven igennem mange år, Claus Bodenhoff. Han har et cykelhold, der kører Danmark rundt, Team Bodenhoff. Og vi samler ind hvert år til Børnecancerfonden. I den sammenhæng og i den forbindelse er jeg så heldig og har den ære at være protektor for. Så jeg vil rigtig gerne gøre mit til, at vi slår alle rekorder i år, alle tidligere rekorder. Så vi skal give den en ekstra skalle i år. Så jeg vil bede om at indbetale 100 kroner på MobilePay på 58 58 37. Og når man har indbetalt de 100 kroner, så skal man i hvert fald også huske sin kvittering, og så sende den netop til Claus Bodenhoff på 21 68 20 68. Fordi så indgår man selvfølgelig også i en konkurrence om at vinde en lækker mountainbike til 8.000 kroner. Så der er lidt i puljen der. Men lad os nu give den gas, og så lad os få slået alle de hidtidige rekorder, så vi kan supporte de kære familier og de kære børn. Rigtig fortsat god sommer derude. Og så vær lige klar, for jeg cykler på lørdag fra Glostrup til Frederiksværk på sidste etape.